Hej, mit navn er Michael Bohmann, og jeg er seniorrådgiver i Billi. Jeg står for kurset for styr på din momsindberetning. Her vil jeg gennemgå tre essentielle ting, så du bliver klar til dit momsregnskab. Først og fremmest vil jeg lave en introduktion til moms. Hvad er salgsmoms? Hvad er købsmoms? Og hvad skal vi overhovedet bruge al den her moms til? Hertil vil jeg komme ind på kravene, altså hvilken lovgivning findes der angående moms. Og til slut der vil jeg gennemgå Billis momsopgørelse. Jeg glæder mig til at se dig.